Velkommen alle sammen. Vi er samlet her i dag for at høre en historie om en dreng, som gerne vil have en partner at dele sin filmhistorie med. Wow, Titanic 2. Hvem skal jeg dog tage med i biografen? Ham vil jeg have med. Hvem løb forbi mit hus? Kloster har nu indset, at han har et problem, der så derfor er nået til problemerkendelsesfasen. Han har også fik information på nettet, så han også været igennem informationssøgningsfasen. Jeg har Martin. Hej Jacob. Ja, det er ham, du løb forbi her tidligere. Kunne du tænke dig at tage med mig i biografen? Jo, men du kan da lige komme over, så kan vi da lige... Det lyder bare som en aftale. Vi ses. Ja, hej. Hej, godt du kunne komme. Det er min far. Barn. Ja. Hvad så, Martin? Hvad skal vi ind og se? Jamen jeg tænker, at vi skal se Finding Dory. I to bøsserår skal sgu da ind og se Titanic 2. Det skulle det være, vi gør. Nu har de været igennem vurdering af alternativer, og nu har de taget en købsbeslutning. Hæft, hvor var det bare en god film. Men hvad er dine øjne åbner? Ja, gør noget film. Martin og Kloster har nu været igennem hele købsbeslutningsprocessen. Initiativtageren, det var Kloster, det var ham, der så filmen. Disponenten, det er far, det er ham, der vælger filmen for dem. Han er også influent, da han influerer købet. Køberen, det er Kloster, fordi det er ham, der har købt det. Købet er et overvejelseskøb.